Husk at like alle mine film ude på YouTube med min fisk i akvariet. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I også det. Der fik vi lige Louis med. Det var lige min Black Molly han. Sådan der. Så får vi min sneglefisk Marianne med, og en af mine nærensfisk, og gubier, og Zuma eller Palle. Og så kom min Black Molly han, Louis. Lige sådan der. Nu fik vi lige to næringsfisk med os. Så er den der. Sådan der.